Jeg vil bare gerne vise dig, hvordan du kan lave et fuldt kørende program i WinDev på under 10 minutter. Her har vi WinDev 19, og det her det er velkomstskærmen, man kommer til. Og som I kan se, så er der en hel masse forskellige muligheder for at lave programmer, både i Windows apps og Linux og Windows, Java osv. osv. Men det er indhold til en helt anden video. Så vi vælger executables. Så kommer vi videre til en wizard her, som i løbet af lidt tid, forhåbentlig ikke alt for lang tid, kommer med, vi kan navngive, så vi kalder det for trial. Gå videre, og så lige have et nummer på her. Sådan. Her der kan vi lægge dokumentation ind til vores projekt, og det vil typisk være i form af scannede dokumenter eller filer osv. Her kan vi vælge platform. Vi bruger Windows, vi kunne også bruge Linux, det kører lige godt. Her kan vi vælge, om vi laver Windows 32 eller 64 bits. Vi tager 32, det er mest kompatibelt. Så skal vi vælge, hvad for en stylebook eller stil vi vil køre. Og der er en hel del forskellige at vælge imellem. Og vi kan jo tage sådan her Oscar her, den er lidt syret, så lad os prøve det. Her kan vi vælge, hvad for en Windows-størrelse vi vil køre med. Standard. Vi kan også selv lave en her. Men 800x600, det er sådan en ganske almindelig en. Og man kan også vælge, hvad maksimal størrelsen må være. Her kan vi vælge sprog. Og som I kan se, så er der en hel del sprog at vælge mellem, 64 i alt. Jeg er dansker, så jeg vælger dansk. Og så synes jeg også, at det skal være default-sproget. Hvis jeg nu vil lade flere sprog stå, så vil systemet bede mig om at udvikle i de her sprog undervejs. Jeg tror, jeg fjerner engelsk, simpelthen bare for at have et sprog at gøre med. Jeg kan altid lave det om. Som en sjov lille feature, så spørger den om, vi skal have sådan nogle af de her Did You Know vinduer op, og det er faktisk en ret stor hjælp for mange brugere. Men det har jeg ikke lyst til. Og så skal vi i gang med database-håndteringen. Giv et navn. Og så her er det alle de her forskellige databaser, som du kan bruge. Der er rigtig mange at vælge imellem. Så godt som alt det, der er på markedet. Og det kan både være som OLDB, ODBC og så videre. Jeg vælger HFSQL. Sådan. Så skal jeg i gang med at definere min database-tabel. Og vi kalder den for names. Og vi vælger den samme database-type igen. Det behøver jeg ikke. Jeg kan faktisk vælge ligesom mange forskellige, jeg vil have lyst til. Og den spørger så her, hvad jeg vil udvikle i, eller hvad jeg for noget tekst, jeg vil have i mine database-tabeller, og jeg skriver navne som den første. Den laver selv captions. Og så vil jeg have adresse som den anden. Og så tror jeg ikke, jeg vil have flere i den her database. Og det er så okay. Vi kører videre. Den spørger mig automatisk, om man skal lave et full rapid application development. Det vil sige, at den laver en komplet applikation til mig. Jeg kan også vælge andre ting og altid gå tilbage til det her senere. Vi synkroniserer med databasen og vælger Simple Red. Der er flere forskellige rapid application systemer, man kan også selv udvikle dem. Gå videre. Her så spørger den om hvordan jeg opdaterer databasen med input, og der vil jeg så sige, at det er okay at komme inputtet direkte ind i tabellen. Vi vil have groupware med. Groupware er en automatisk måde at styre antallet af brugere og hvem der må bruge hvad. Det gør vi ikke lige her, men det er en fantastisk feature. Og skal vi have hjælpefiler med os?
Nej, det har jeg ikke lyst til, men der er et komplet hjælpesystem, så man kan lave hjælpefiler til alt. På nuværende tidspunkt, så skulle vi meget gerne have lavet et komplet system. Det har vi også. Her er de 3 vinduer. Lad os prøve at se, hvad der sker, når vi kører dem. Ja. Der er selvfølgelig ikke noget på her, men det er noget af det, man designer bagefter. Under Files, så kan vi gå ud af programmet. Under Names, der kan vi så liste de names, vi har inde. Og det er så designet, der giver de her forskellige typer af knapper. Man kan have mange forskellige designs. Nu vil jeg have en ny en ind, og mit navn er Lars, og jeg bor i Horsens. Det kunne også være enten man mente med adressen, men nu gør vi bare sådan her. Og se, nu er den lagt ind. Vi tager en ny ind. Så det er Ole. Han bor i Aarhus. Sådan, og på en måde bruger vi applikationen rigtig fint. Så kan vi lukke her, og vi kan lukke her igen, og så er vi tilbage i udviklingsmiljøet. Man kan altid teste direkte. Det er bare blæret. Det sjove er også, når man nu arbejder i den, så kan man også se, hvad de første ting er i databasen. Det er ret behageligt, når man sidder og arbejder. Fordi så kan man på en måde få at se, at det virker, og det er meget behageligt. Det var slutningen på det her. Er det ikke blæret? Under 10 minutter, og faktisk under 7 minutter, har vi lavet en fuld kørende applikation. Hej.